Hej, jeg hedder Lene Hestbæk, og jeg vil gerne vise dig i dag, hvordan jeg laver en galvanisk spæbehandling. Jeg tager lige mine briller af her, og tager lige en hårbøjle på. Jeg vil lige sige, normalt så renser jeg mit ansigt i S-Lok rens og toner, som er i et hug. Rigtig, rigtig smart. Men fordi jeg vil lave en galvanisk spæbehandling, så har jeg renset mit hud med exfoliant scrub, altså en skrubecreme, som simpelthen fjerner de døde hudceller, og så er det rigtig godt, hvis du vil have den maksimale udbytte ud af behandlingen. Så tager jeg en treatment gel her og klipper den af og smører på min hud. Påfør den forsigtigt på min hud, ikke noget med at komme den ned i huden. Pre-treatment-gelen, den er negativt ladet. Og jeg forklarer, hvorfor jeg siger det lidt senere. Sådan her. Op og på halsen også. Sådan. Så skal min hånd være fugtig, og det er den, fordi jeg beholder gelen på. Gelen, der leder faktisk bedre vand, så det er en god idé. Hold på den blanke side her, og tryk på 1 her. 1, så er apparatet negativt, gelen var negativt og negativt og negativt, det frastøder hinanden, det vil sige, at gelen kommer ned i huden. Sætter den herop, så siger den bip, og den selvjusterer faktisk selv, hvad behandling min hud skal have. Så kører jeg langsomt her, nogle gange frem og tilbage, og den siger bip hver 20. sekund. Det betyder, at apparatet det fungerer, fordi man kan helst ikke mærke noget, der er ikke noget, der går ondt eller noget, men det er jo bare for at fortælle, at der sker altså noget. Den her pre-treatment gel, den indeholder noget te-ekstrakt, som dybderenser huden. Og den indeholder noget søtang, vanilje og morgenfrue, som beroliger huden. Og så sker der det, at porerne de er åbne sådan til den næste behandling, som efterfølger her. Galvanisk spæbehandling, det er noget, man har kendt i rigtig mange år. Og det har været sådan et kæmpestort apparat, man skulle sættes til hen hos en kosmetolog. Hvis der nu skal en, der har fundet på det her smarte galvanisk spæbeapparat, så man kan lave behandlingen herhjemme. Og det er jo for det første meget billigere, end at gå hen til en kosmetolog og få lavet, så koster det måske 500 kroner. Og så kan man selv bestemme, hvornår man vil lave det, og tid på dagen, når man laver det, man skal ikke bestemme en tid, så det er jo fantastisk. Jeg laver det selv 2 gange om ugen, den her behandling, og jeg kan slet ikke undvære den. Altså jeg vil jo gerne se så ung ud som muligt. Jeg vil gerne ligne ind på 60, når vi er 90 for eksempel, så det hjælper i hvert fald det her, det er jeg helt sikker på. Og det kan jeg jo se på min hud. Den bliver ved med at cykle, indtil jeg er færdig. Så jeg skal ikke stå sådan og holde øje med tiden. Så sætter den bip, og den er færdig. Så skyller jeg den af i lunken vand. Og lige slukker den. Og så skyller jeg også ansigtet, og det er overskydende af. Den gel, der ikke kom ned i huden, skyller jeg også lige af her. Jeg kan lige vende på kloden her. Fordi nu skal vi nemlig have noget positivt på. Så tager jeg den positive gel, der er treatment-gelen, og klipper den op, og kommer den på min hud. Den positive gel, den indeholder S-Lok-teknologien, som gør, at vi simpelthen får et mere ungdommeligt udseende. Sådan. Så tager jeg apparatet igen med en fugtig hånd med gel på, og trykker på 2, og så får jeg 3 minutters behandling. Og så er det på samme måde som før. Kører lige så forsigtigt, jeg kan køre lige så tæt på øjet. Den her gel er så positivt ladet, og 3, det betyder også, at apparatet er positivt ladet. Gelen indeholder aminosyre, som fjerner stress fra min hud. Indeholder magnesium, som er vigtig for hudcellen,
vitamin E, som er en stærk antioxidant. Og så indeholder den rosningtraks, jasmin og sandeltræ. Så der er så mange gode ting, der kommer ind i min hud og får den til at se ungdommelig ud. Og det vigtigste af alt er selvfølgelig S-Log-teknologien, som Nuskin har patent på. Det sætter gang i blodcirkulationen i min hud. Jeg får en sundere hud og et mere friskt udseende. Det strammer op i huden. Man siger jo, at Sofie Loren, som er over 70 år, holder sig fantastisk godt. Hun har fået lavet sådan en galvanisk-behandling en gang om ugen i sit liv. Og så hun har været inde på en klinik, men man kendte ikke det apparat. Så hvis man gerne vil ligne hende, så er det bare med at komme i gang med at lave sådan en behandling. Jeg har et billede af mig selv fra før og efter inde på min hjemmeside, der hedder www.lenehestbæk.dk. Du kan gå ind og se, hvordan jeg så ud før jeg begyndte på det her. Skal jeg lige huske op i panden også her. Apparatet og gelerne gør også det, at man modtager de efterfølgende produkter, man kommer på. 70% får man mere glæde af de produkter, man kommer på. Jeg vil sige, at det er det tætteste, man kan komme på kniven, i stedet for at bruge en kniv, hvor man ikke ved følgerne af, altså senere. Man kan få en forkert mimik, og så det er det sundeste, man kan alternativ. Så kan jeg høre, at den er færdig. Skyller jeg den lige af som før i lunken vand, og fjerner den overskydende gel. Sådan. Og så tørrer jeg lige efter her. Sådan. Så tager jeg min skin tonic, der bruger jeg Too Faced Priming Solution. Og lige dubler noget i huden her. Derfor tager jeg S-Log serumen og smører på min hud. Den bruger jeg morgen og aften. Sådan. Og smører S-Log dagcremen på med solfaktor. Det er simpelthen så dejligt at få huden dejlig frisk af huden. Hvad er det, jeg bruger så? Make-up-cremen fra Nuskin, som jeg også smører ud. Og jeg gør det egentlig tæt på, at jeg smører dagcreme på, fordi så bliver det blander lidt med den. Der er også solfaktor i denne her. Det er for, at jeg ikke skal se så bleg ud, da jeg er meget lys i huden. Sådan. Og til sidst så smører jeg Bronzing Pearls på i hele ansigtet for at få en dejlig varm glød.
Sådan. Så mangler jeg kun øjenmakeupen, men den vil jeg lige tage selv, og så vil jeg slukke her for nu. Tak for i dag.